Så er bedstefar An færdig med at læse Silas og den sorte hoppe, og nu skal vi i gang med en ny bog. Og her er det, at jeg gerne vil have din hjælp til at fortælle mig, hvad du godt kunne tænke dig at høre. Jeg har fundet tre bøger, som jeg godt kunne tænke mig at læse, nemlig Den Hvide Sten, Peter Plys og Brødrene Løvehjerte. Og jeg ville blive rigtig glad, hvis du skrev en kommentar, der fortalte, hvad du gerne ville have, at jeg skulle læse. Hvis du gerne vil have en lille smagsprøve, så kommer der her tre korte stykker. Først Den Hvide Sten. Denne bog skal handle om mange forskellige ting, som jeg ikke ved noget om endnu. Jeg ved bare, at den ikke skal handle om to børn, der hedder Hampus og Fie. Fie var en lille, tynd spirvib af en pige med tjavset mørkt hår. Hun var datter af en spillelærerinde. Der er ikke noget så dumt som at være datter af en spillelærerinde, når man bor i en lille by, hvor ingen har brug for at kunne spille. Alle børnene i skolen lå, bare ved tanken om spillelærerinder. Fie kunne lige så godt have haft en sukkertang til mor. Hvad skal man med en sukkertang, når man lige så godt kan bruge fingrene? Eller et nakkespejl, hvem i alverden ser sig selv i nakken? Eller en lille silkepude med rosetter på, eller en natkappe. Hun kunne også have haft en poesibog til mor, eller en tandstikker, eller en vifte. Det vi alt sammen havde været lige så fjollet. Det sagde Fies skolekammerater i hvert fald. Så er der Peter Plys, som jo starter sådan her. Første kapitel, i hvilket vi bliver præsenteret for Peter Plysbjørn og nogle bier, og historien begynder. Her kommer Peter Plysbjørn, bums, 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 kurvene på ryggen ned ad trappen efter Jakob. Han ved ikke bedre, end at det er den eneste måde, hvorpå man kommer ned ad en trappe, men under tiden føler han, at der måske er en anden måde, hvis han blot et øjeblik kunne lade være med at dumpe fra trin til trin og tænke sig om, og under tiden føler han, at det er der måske alligevel ikke. Men nu er han i hvert fald kommet ned til foden af trappen, og må jo så præsentere ham for dig, Peter Plys. Når Peter Plys kommer ned, vil han tit gerne spille et eller andet spil. Andre gange vil han hellere sidde ved ilden og høre en historie. Denne gang, hvad med en historie? Spurgte Jakob. Ja, hvad med en historie, sagde jeg. Vil du mon være så forfærdelig rar at fortælle Peter Plys en historie? Det vil jeg måske nok, sagde jeg. Hvad slags historie holder han mest af? Han vil helst høre en historie om sig selv. Og så er der jo Brødrene Løvehjerte. Nu vil jeg fortælle om min bror. Min bror, Jonathan Løvehjerte. Ham vil jeg fortælle om. Det er næsten som et eventyr, synes jeg, men også lidt af en spøgelseshistorie, og alligevel er det sandt alt sammen. Men det er der vist ikke andre end Jonathan og mig, der ved. Jonathan hed ikke Løvehjerte til at begynde med. Han hed Løve til efternavn, ligesom mor og mig. Jonathan Løve hed han. Jeg hedder Karl Løve, og mor Sigrid Løve. Far hed Axel Løve, men han stak af fra os, da jeg kun var 2 år og gik til søs, og siden har vi ikke hørt noget fra ham. Det, jeg nu vil fortælle, er, hvordan det gik til, at min bror Jonathan blev Jonathan Løvehjerte, og alt det mærkelige, som senere skete. Tre rigtig gode bøger. Skriv en kommentar og fortæl, hvilken bog vi skal høre næste gang.